sig selv og give os alle sammen. Michael Jacobsen altså første mand over for Shay Given. Dommer Lanøje venter lige på, at Rubinho kommer ud. Han har været inde hos holdkammeraterne, men her er det Michael Jacobsen. Hups! Helt iskold, fordi det er fuldstændig identisk med stedet, som han satte det første straf ind på. Første straffesparkskytte, altså Michael Jacobsen. Første mand, der scorede mod FC Midtjylland i kvalifikationen, det var Chet Evans. Han står her over for Karim Zaza. 1-1. Og Karim læser situationen rigtigt, går til den rigtige side og er meget tæt på. Næste straffesparkskytte for AaB'erne. Svenske Andreas Johansson. Scorede tidligere i turneringen mod Deportivo. Ja. Via stolpe ind. Andreas Johansson. AaB fører med 2-1. Ja, det er... Varen bliver solgt. Det har været alle 3 gange, at Shay Givens han har sprunget til venstre for sig. Elano. Indhopper i matchen her. Kommer fra Hamburg Sportsverein. Elano og Zaza. Han er der igen. Karim. Det må så også sige, at de har sat dem yderligt, City-spillerne. Så er det kaptajnen Thomas Augustinussen. Stor kamp. Stor betydning for holdet. Misser. Det virkede meget nervøst tilløbet for Augustinussen. Også en flot redning af Shay Givens. Det virker en lille smule usikkert. Lad os se, hvad der sker her. Nok i sparket. Sean Wright Phillips sætter den sikkert, og dermed er City foran for første gang. Foran med 3-2. Nu ser vi Nombele bevæger sig op imod bolden. Kæmpe pres, hvis han ikke scorer. Så er der store problemer. Fortryllende indskiftning af Nombele. Stor præstation af ham, da han kom ind i stedet for Anders Due. Nu står han altså over for Shay Given. Hvor er det frækt. Hvor er det frækt. Det kan man næsten ikke være bekendt. Jo, når man har den selvtillid, som han har vist gennem hele matchen her. Jeg tror nok, når man regner med, at det her det måske er AaB's allerstørste kamp til dato. Hvis han havde brændt den og var blevet grebet ud, så havde han ikke været nogen populær mand i Aalborg. 3-3. Richard Dunn. City foran med en enkelt. Det er så tæt på, at Karim får fat i den. Lang tur for Loden Shelton. Op til 11-meterpletten.
OB har altså misset en enkelt ved Thomas Augustinussen. Manchester City har scoret på deres 4. Tingene kan blive afgjort nu. Jamaicas Luton Shelton. Målscoren til 1-0. Og den bliver reddet af Shay Given. Og dermed er OB på den værst tænkelige måde ud af UEFA Cup-turneringen. Tab altså på straffespark. Thomas Augustinussen og Luton Shelton. Det redder Mark Hughes og Manchester City til kvartfinalerne i UEFA Cup-turneringen. Men tilbage står en fantastisk præstation af OB. Ikke alene i aften, men i hele Champions League og UEFA Cup-turneringen. Her bliver det altså Shay Given, der bliver redningsplanken for den engelske klub. Og ærgerligt, bittert, surt. Øvhornet skal frem. Og uretfærdigt frem for alt. OB har spillet en forrygende klog taktisk kamp. Har ydet en fantastisk indsats. Har kampen igennem været et markant bedre hold end Manchester City. Manchester City, der overhovedet ikke lever op til det store, kæmpe potentiale, som de har som klub.